Nå, Flække. Skal vi få nogle billeder til de vægge, eller hvad? Ja, vi trenger det. Ja, ikke? Vi må opdatere lidt. Men det er vigtigt med... Det bliver lidt old school. Det bliver lidt old school. Ja, men det er bra historie, men vi skal også skabe ny også. Nu ser vi lige, hvad farmand her, hvad han har. Ret på kikken. Nej, det går Ej, ikke. dårligt billede. Det går ikke. Dårligt billede. Hvad med der og Sira da, så er det liksom to fluer i en smæk. Også fordi, at jeg Du også, dominerer da. også fordi jeg siger også, Sivert, nu følger du lige med her en gang. Nu sørger du lige for at følge din mand. Er du med? Jeg tror faktisk, det er Viking Away. Den er fin. Skal vi lige se, Flæk, om vi ikke har et eller andet? Ja, vi kan tjekke det. Frederik, uden E. Kan du etternavnet mitt? Ja. Jeg må se da. Gul. Gulag. Dahl Christensen. Det er mye fine billeder da, men... Du har jo faktisk ikke ændret frisyrer nogensinde. Nej, det er sådan. Nå da. Du kan vitterligt finde et billede fra 10 år tilbage, og du vil ikke kunne se forskel. Det er 3 år siden, jeg var helt skinnet. Mener du det? Ja. Jeg håber ikke, det er her. Lad os lige se. Molde. Ja. Så må der komme lidt. Vi skal have noget med laget, ikke? Altså et eller andet, der udstråler. Den der er jeg fan af. Ja, mig også. Jeg skulle godt lide Linus, altså ned og sætte dig igennem, også fordi at han er jo ikke i nærheden af bolden. Og det gør det jo endnu federe. Ja. Ligesom bare, altså... den laster jeg noget. Ja, vi laster den. Ja, det var lidt sådan etter en målscoring og sådan der. Ja. Spitten sin mål. Også god, men igen, Ja, men det er 3 brød. Også fordi- Den er fin da. kan Spitten klare den selvtillid? Og det er jo et godt. Det er jo sådan, altså han har været helt op og støde hele øen. Men det er en fin trio, det der da. Enig. Vi kan godt lade Ja, vi sådan laster den. Det er bedre at laste ned for mange end for få. Rigtigt. Brainstorming. Ja. Der er Altid fedt med et mål. Ja. Altid fedt med Ja. et mål. Lad os den ned. Ja. Men vi må have en hæs også. Han Også er fordi, jo... ja, jeg er enig. Ja. Legend, ikke? siger jeg. Den er også lidt sådan far-søn, du ved. Far hest, der siger, det er okay, Sonder. Du er god nok. Du er god nok. Jeg kan godt lide dig. Og så, du ved, Trent der prøver, må jeg være med her? Ja. Må jeg også være med? Her er lidt lag. Ja, der er et lagbillede. Ja, det er fint. Vi er ikke på det, men Ja, veldig bra. Ja. Veldig bra. Her er også lidt det sådan... er også godt hjemmebane. Ja. Her har vi jo Ja, godt. en god gjeng. En kjempegjeng, faktisk. Last ned. Ja, altså dernede. Løvik ser alltid mot kamera på et eller andet vis. Altså. Om du kender godt de der spillere, sådan, du ved, de laver ansigtsudtryk efter, at nu bliver der taget billeder af dem. Ja. Og i samme jubelscener det. Ja, Der ja. bare vil være fotogene døgn rundt. Hvor vi andre, der går op i en duel og ligner en, der... Jeg vil egentlig lyst til at søge på Stenevik. For han har nok... Gør i billeder. Den er jo lidt fin, da. Lidt ufin. Ja. God her. Passion. Ja. Super. Den må vi have. Ja. Vi må have ned den, altså. Men nu snakker vi om, der sådan... Hvis Speeden kan klare selvtilliden. Kan Haldor klare den selvtillid i, at det er sådan et billede, der kommer frem? Ja. Eller bliver han sådan lidt hver morgen? Prøv at se han, boys. Det er mig, der hænger her. Ja, men jeg har sett på de bildene som er her allerede, og Stene er på overraskende mange. Ja, det er han. Ja. Så måske skal vi fjerne ham fra det. Han har Nej. fået nok. Ja. Okay. Men jeg tenkte også på den og Emils kortet. Capitano her. Ja. Også fordi vi har fået meget hæs. Godt det at få Emil og Ja, ellers det må- så... Topbillede. Jeg synes også, det her det er fedt. Ja, Du har spillerne, Ja, men bænken står bag. Du ved, Ja. vi er der. Sådan. et lag. Ja. Alle er Om du med. starter, eller om du er på bænk. Ja. Enig. Vi tager den. Bum. Var det det? Ja. Så prøver vi. Vi må kommunisere. Vi tager her. Ta ned først. Ja, okay. Men jeg rekker opp der. Du må fikse. Jeg kan sgu ikke nå op på toppen, der er jo 3 meter. Du er nesten der. Ja, for hvis du går på ryggen af mig, og så har du fat op i toppen. Okay, hvordan? Ja, litt opp. Ja. Litt ned. Hvor er det sindssygt, hvis jeg gør det her. Længere op. Nej, den her er fin. Længere op. Nej, den er lort i bunden. Nej. Den er for slut. Den er lort i bunden. Nej, det er fint. Det er fint. Men vi er lort i bunden nu. Prøv at holde den straks. Ja. Yes. Wow. Nå skal du gå ned her sådan, så Får vi betaling for det her? jeg må have billeder, altså. Det passer veldig fint der. Jeg synes også, den er meget god. Ja.